Når man har lavet opsplitning i partialbrøker, så kan man komme ud for flere forskellige brøker, man er interesseret i at få integreret. Og jeg har taget hele listen af de forskellige muligheder med her. Den første, det er en lineær faktor, og skal den integreres, så kan jeg bruge reglen herover med, at det giver noget med en delt med a, gange med naturlig logaritme til den absolutte værdi af a gange x plus b. Og vi kan teste, at det her faktisk giver mening ved at differentiere den her side. Så hvis vi differentierer udtrykket herovre, så vi har d dx af 1 delt med a gange med naturlig logaritme til ax plus b plus vores konstant k, så får vi 1 delt med a. Det er en faktor, der bliver ganget på den her del, og så skal vi gange eller differentiere naturlig logaritme til den her størrelse, og det giver 1 delt med, hvad har vi her, altså det der står herinde, altså ax plus b, og så skal vi gange med den afledte af den indre funktion, altså ax plus b med hensyn til x, så det giver en faktor a. Og tager vi alle de her ting og sætter sammen, så har vi 1 delt med a, vi ganger med a, så det går ud med hinanden, og så har vi 1 delt med a gange x plus b, hvilket var præcis det, der stod inde i integralet herover. Så på den måde har vi tjekket, at den her regel holder. Så har vi også fire tilfælde for, hvad der kan komme til at stå i de partielle brøker, man opsplitter i. Til dels så har vi to tilfælde, hvor der står noget med x op i tælleren, hvor der så står noget med x i anden plus a i anden nede i nævneren, og et andet tilfælde, hvor vi har x i anden minus a i anden. Og i begge tilfælde, så er det noget med naturlige logaritmer, man skal tage til det. Om det så er absolut værdi eller numerisk værdi her, det gør ikke den pokker store forskel. Så langt så godt. Ligesom før kan vi vælge at prøve regnereglen af ved at differentiere den del, der står her til højre, og så se, passer det med udtrykket her også, hvis vi siger d, dx af en halv naturlig logaritme til x i anden plus a i anden plus vores konstant k, så kan vi se, jamen hvad kan vi få det til at give. Vi har den her en faktor en halv, så naturlig logaritme, det giver noget med 1 delt med x i anden plus a i anden, og så mangler vi at gange den afledte af den indre funktion på her. Det var x i anden, der skulle differentieres. A i anden er en konstant. Så det giver 2 gange x. Så har vi et total, der går ud med en halv. Og så det, vi har tilbage, det er x delt med x i anden plus a i anden. Altså det, der stod heroppe i integralet. Så den regel kunne vi også få eftervist. Og sådan kan vi gå igennem hele listen her og for hver af de her integraler, vi har fået oplyst, så kan vi tjekke, at de rent faktisk løser det integral, vi får givet, eller stamfunktionen til det integral, vi ser på. De sidste to eksempler her, det er, når vi har en konstant, i det tilfælde 1 delt med x i anden plus a i anden, eller x i anden minus a i anden. Og der skal vi så enten have fat i invers tangens, eller den naturlige logaritme til et passende udtryk, for at kunne finde stamfunktionen til det her ord. Og ja, lad os prøve at tage den her med tangens, og så har vi tjekket det, vi gerne vil tjekke. Så vi prøver at se, jamen den afledte af 1 delt med a gange med tangens i minus første til x delt med a plus en eller anden konstant k. Hvad bliver det lige med? Vi har stadigvæk den der 1 delt med a, fordi det bliver ganget på. Ganget med, så har vi tangens i minus første til det, der står her. Og tangens i minus første, det er noget med, at det giver 1 delt med 1 plus, og så skulle vi have den her størrelse i anden, så vi har x delt med a opløftet i anden. Og så skal vi have gange med den her afledt,
Altså den afledte af x delt med a, så det giver endnu en faktor x delt med a. Og k differentieret, det er bare en konstant, så det bliver 0. Så lad os se, hvad vi har at gøre med nu. Så vi har 1 delt med a i anden, ganget med 1 delt med 1 plus, og så havde vi x i anden delt med a i anden. Sådan her. Jeg fjernede bare parentesen her, fik potensen ind på begge steder. Og så kan jeg gange tæller og tæller sammen. Det giver et fint et tal. Og så kan jeg gange de to nævnere sammen. Og der har vi a i anden gange 1, så det giver a i anden. Plus, og vi har a i anden gange x i anden, delt med a i anden. Det giver x i anden. Og bortset fra rækkefølgen med x i anden og a i anden, så er det præcis det samme, som der stod heroppe i det der oprindelige integral. Så nu har jeg vist jer den her liste med fem integraler, man skal kende, eller i hvert fald kunne slå op, når man skal integrere de her partialbrøker, der kommer ud af opsplitning af partial, eller når man tager en polynomiumsbrøk og splitter op i partialbrøker, så vil man ende ud med en eller flere af de her fem integraler, og nu har jeg også, hvordan man integrerer dem en af gangen. Samt at vi har eftervist tre af de fem, og forhåbentlig er teknikken for, hvordan man skal vise de to resterende, den er ret tydelig.